I dag har vi hos Spica Leasing fornøjelsen af at aflevere denne flotte Mercedes C220 stationcar fra 2015 til en kunde, der kommer og henter den her lige om lidt. Bilen er udstyret med en AMG-pakke, som det kan ses her på det skørtesæt, den er monteret med. Bilen har de her ILS forlygter, Intelligent Light System står det for, og er Mercedes nye svar på Xenon. 18-tommer originale AMG fælge, og bagved ses de flotte baglygter med LED. Hvis man tager et kig inde i kabinen, bliver man mødt af en meget eksklusiv kabine. Et lille fint sportsrat med paddle shift, 7-trins automatgearkasse, navigation og en rigtig flot sort læder sportskabine. Bagved er der plads til hele familien. Fint med benplads i den her C-klasse. Og bagved i bagagerummet er der også plads til at have det meste med. Så kunden kommer og afhenter den her om en lille times tid, så må ikke han bliver rigtig glad for denne.